Buongiorno a tutti! I dag vil jeg vise jer, hvor nemt det er at lave hjemmelavet pasta. Til at lave pasta skal I bruge ganske almindelig hvedemel, men så skal I også bruge durum hvedemel. Det gør, at pastaen den bliver lidt fastere i det. Det gør, at den ikke bliver så udkogt og så videre, når I skal koge det bagefter. Så skal I bruge æg, gerne helt friske, og selvfølgelig gerne bio eller fritgående. Mine egne her, det er fra mine egne 5 fritgående høns ude i haven, så det er rigtig lækkert. Så skal I bruge en smule salt, og det er simpelthen det hele. Så det I starter med at gøre, det er at slå æggene ud. Vi skal regne med at bruge cirka 100 gram mel til hvert æg. I vælger at bruge, og så bliver det så lidt mere end de, altså 5 æg, 500 gram mel, så er vi oppe i en 650 gram pasta cirka. Så det skulle være nok til i hvert fald 6-7 personer til middag. Godt. Vi tager vores mel. Det er her, hvor I selv skal finde ud af, hvordan I bedst kan. Det handler også lidt om, hvilket noget mel man kan få, hvordan blandingen skal være. Det jeg gør, det er, at jeg tager halv-halv. Men altså, som sagt, så afhænger det meget af den mel, I kan få. Og især i Danmark, jo, det med durum hvedemelet, det skal I nok prøve. Og det I så kan gøre, det er, at I kan lave nogle forskellige blandingsforhold på melen. Her tager jeg halv-halv, fordi det er det, jeg bedst fungerer med. Jeg tager lige en mindre skål til at blande melen godt sammen, så det ikke kommer ujævnt i. Det kan jeg lige gøre med fiskeris. Sådan. Så tager vi blommer og videre og pisker dem godt sammen. De er noget hårdere i det, men det er fordi de er så friske. Når I så har pisket ægget godt sammen, så hælder I salt i. Pisker det godt i. Der er mange, som der laver pasta dej på bordet, men jeg synes, det er noget forfærdeligt svineri, så derfor har jeg købt en af de her dejlige store skåler. Det fungerer ganske udmærket. Så tager jeg melen og hælder den langsomt i, mens jeg rører rundt. Jeg hælder ikke alt melen i med det samme, fordi det kan godt være der kan være lidt forskel på æggenes størrelse også, så derfor er I nødt til at følge jer lidt frem hen ad vejen. I kan se, der skal selvfølgelig noget mere i her, men vi lader det lige suge det her mel først. Godt, så fylder vi lidt mere på. Og arbejder det godt ind i dejen. Lige en anelse mere. Ud til at gøre skeen ren med. Godt. Så samler I dejen godt sammen med jeres hænder og begynder at ælde den. Det er vigtigt med den konsistens, dejen får. Det er først her på det seneste år, nej, så klistrede det lidt alligevel, at jeg er begyndt på at lave hjemmelavet pasta. Og det tog mig altså noget efter 18 år i Italien. Men jeg har altid betragtet det som værende, jeg ved ikke, uoverskueligt på en eller anden måde. Og så en dag, da jeg havde fået alle mine fine høns, så havde jeg så mange æg, så jeg anede ikke, hvad jeg skulle bruge dem til. Og så begyndte jeg at finde ud af ret hurtigt, at det er ustyrligt nemt. Men det tog et par gange, før jeg fandt den rigtige konsistens. I starten blev min dej alt for hård. Og derfor
var den meget svær at arbejde med, når den skulle rulles ud og så videre bagefter. Men det er altså noget, I kan se, der er stadigvæk temmelig meget mel her. Og det gør ikke så meget, fordi det skal jo rulles ud bagefter, så hvis det er, at I har noget til års, så kan I jo bare bruge det til jeres bordplade bagefter. Jeg lige lidt mere i, men der er stadigvæk meget tilbage. Og så skal I simpelthen føle jer frem til, at det bliver sådan en dejlig blød, men ikke klistret dej. Men den skal ligesom være til at arbejde med bagefter, ellers så er det simpelthen, medmindre jeg har sådan en maskine her til at rulle det ud med, hvis det skal gå stærkt. Men hvis I skal rulle det ud i hånden, så skal det altså ikke være alt for hårdt. Det er klart, at jo mindre hårdt det er, jo mere vil det klistre, og det er så det, som der er det ærgerlige ved frisk pasta, det er, at det er faktisk svært at lave lang tid før, at de skal koge det, fordi at det har tenderet til at klistre meget sammen. Nå, men I fortsætter med at ælte dejen godt sammen i 10 minutter eller noget, så I kan se, at den er sådan god, jævn og ensformig. Italienerne, de gør meget i forskellige typer pasta. Og en af de ting, de lægger meget mærke til, det er, hvorvidt at pastaen er ro, om den har sådan en ro kvalitet, fordi at det betyder meget for, hvorvidt at sovsen hænger fast i pastaen, når det er, I serverer den. Godt, det er så ved at være det. Og så skal vi simpelthen bare have det her lagt i køleskabet, og det gør I bedst ved at pakke det ind i cellofanen. Så når I er færdige med at ælte sammen, så pak det godt ind i cellofanen og læg dejen i køleskabet, hvor den så skal ligge en times tid og hvile. Der er det ved pastadej, at det kan sagtens ligge 3-4 dage i køleskabet. Og derfor gør jeg ofte det, at jeg laver en stor portion, og så har jeg det bare liggende, så det lige er til at rulle ud, når jeg skal bruge en tallerken pasta. Yes, men det lægger vi i køleskabet, og så vender vi tilbage senere. Så er vores pasta ligget i køleskabet en times tid til at hvile, som man siger. Så her er der cirka 600 gram pasta, og jeg har kun tænkt mig at lave til 2 personer, så derfor skærer vi cirka en tredjedel fra. Og så pakker vi det andet ind igen. Nu ligger det i køleskabet. Så. Som jeg sagde tidligere, så kan det ligge og holde sig i flere dage. Så det er bare at tage det ud, og så lave noget mere, når vi har brug for det. Sådan. Og så skal vi så have, jeg laver det på den måde, som hedder uden vores hjælpende hånd her. Sådan så, at I alle kan være med. I kan se, at dejen den er god blød. Jeg har taget den ud af køleskabet for en 10 minutter siden. Sådan at den ikke er fuldstændig iskold. Så nu skal vi så bare have gjort den tynd. Og det gælder om her, det er hele tiden at få godt med mel på. Når I ruller den ud, så vil der selvfølgelig være mere overflade, og derfor også brug for mere mel. I kan se, at det er nogenlunde til at arbejde med. Nu hænger den lidt fast heroppe, så det er det, vi skal passe på med, ikke også? Så vi giver den en god smøre med mel hver gang. Og så kan I så lige hive op i den, og så putte noget mere under igen. Kør den lidt rundt på bordet, vende den, og sørg for, at den hele tiden
har godt med mel alle vegne. Det betyder ikke så meget for os, om det bliver så regulært. Det er jo ikke købt pasta. Og det gør ikke noget, at man kan se, at det er hjemmelavet. Som I kan se, så er det altså ikke værre, end at det er til at overskue her. Vi er ved at være nogenlunde der, hvor vi kan begynde at skære i det. Det er ved at være tyndt nok. Så det vi laver i dag, det som der er nemmest, når du selv skærer og ruller det ud, det er det italienerne kalder pappardelle, som er nogenlunde, tynd i højden, og så brede bånd. Så det vil være her. Og det I kan gøre, det er, at I kan lige sådan smide den over. Se, den er god elastisk. Giver den en sidste hånd, og så skal jeg vise jer, hvordan det er nemt lige at skære den i stykker. Det I kan beregne efter, det er hvorvidt, nu har jeg godt nok en sort overflade nedenunder, så derfor er det jo nemt for mig at se, når den er tynd nok til, at det skinner igennem det sorte. Men I skulle gerne lige kunne ane bordpladen nedenunder, så er den tynd nok. Jeg er sikker på, at den også er rød. Tynd nok ude i siderne, ikke også? Så bliver den nogle tykke nogen på. Så godt med. I kan se melen igennem. Det håber jeg, at I kan. I kan se her. Så på den måde kan I nogenlunde regulere, hvor meget I er nødt til at rulle det ud. Så gør jeg det, at jeg fylder godt med mel på igen, så der ikke er noget, der klister sammen. Og så folder vi. Får lige en omgang her mere. Holder det bare sammen på den her måde. Og så skærer jeg de her brede strimler på cirka 1 cm bredde. Så kan I se, med alt det mel I har fået på, så er det lige at hive fat i dem sådan her. Og så har I jeres perfekte pappardelle. Det er da ikke så svært, synes I. Så nu lægger jeg dem herover på et fad, og der skal I selvfølgelig også have godt med mel på, så de ikke ligger og klister sammen. Sådan. Og det var så pasta til 2 personer. Sådan. Og der er ikke nogen grund til at vi ikke. Sådan. Voilà.